I dag har vi holdt grundstedsnedlæggelse på Fredensgård, og det er jo her, hvor vi markerer, at projektet er nået det her stadie, hvor vi har bygget til det hele, og det hele er på vej op af jorden. Fredensgård er jo et stort boligprojekt, der ligger bynært her i Silkeborg med lige i underkanten af 300 boliger. Nogle af de store kvaliteter for dem, der skal bo her, bliver helt klart fællesfaciliteterne. Et sted, hvor man kan mødes med sine naboer og have noget samvær. Herudover får man jo et stort, dejligt gårdrum herinde midt i bygningen. Derudover så tilfører Fredensgård også noget til byen med sine erhvervslokaler her mod Kirkepladsen og Fredensgade. Vi oplever en kæmpe interesse for projektet. Vi lavede en ny hjemmeside i december. Siden der har vi fået 540, der har skrevet sig op, som er interesseret i det. Det er meget atypisk tidligt i et projekt for os. Jeg tror, det er et udtryk for, at vi har ramt målgruppen med det rigtige projekt med nogle nybyggede, tidsvarende boliger. Vi håber, at Fredensgård bliver et helt nyt område. Noget, som man ikke har i dag, med nogle flere boliger helt bynært, tæt på kulturlivet, tæt på cafélivet, tæt på, at man kan leve den her symbiose mellem sit private, byens aktiviteter og tilbud. Vi er selvfølgelig opmærksom på, at når vi bygger et højhus i Silkeborg, så er det jo et nyt element tilført til byen. Det er noget, den ikke har. Og det er også noget, der forpligter. Det er et ansvar, vi prøver at tage på os. Det vi får lavet også passer ind, selvom det er højere end resten. Og med karrien synes vi har prøvet både at arbejde med det, der kendetegner Silkeborg, og så har vi selvfølgelig valgt en rød træ, der passer sig ind i Silkeborg.